Så frøs den på et tidspunkt, hvor jeg drak af min cola. Så jeg drak bare min cola sådan resten af streamen, så er det som. Det var for en komisk. Så i streamen så ikke bare, hvor længe kommer du til at drikke af den, jo, der var, tomme sortemand? Der var rigtig mange, der kommenterede på det, det var rigtig skæg. Internal server error. Ja, prøv igen. Det er en af de ting, man lige skal prøve at tage om igen. Okay. Nej, der er creeper! Uha, hvad sker der? Dør du? Der er tre creeper. Fedt. På række. På rådhusplads. I det mindste dræbt en af dem to styk. Åh nej, det er næst. Så alle creeper er døde. Tre små creeper op på rådhusplads. Er det ikke sådan, jeg har aldrig forstået den sangteksten til den sang, fordi jeg hørte den, da jeg var fire, så jeg kunne ikke forstå den. Ja, jeg kan ikke engang. Er det ikke rådhusplads? Jeg ved ikke engang, hvad det var, så du sagde næsten. Den der tre små kineser sang. Nå. Ja, jeg fik lige det ikke fra en kylling. Fedt. Åh, du får lige så stille mops over til dig ved huset. Yeah. Og huset skal nok ikke være højere. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bygger det højere. Jeg kan udvide det på et tidspunkt, selvfølgelig. Ja. Du har ikke engang set, hvad jeg laver udenfor. Nej. Ja, jeg tror, så står du ikke mobsen eller sådan noget, fordi det synes jeg kan høre. Ja. Ej, så skal jeg nok hjælpe dig. Fucking... Oh shit! Oh! Du er gamer, det der. Du er fucking... 1-2 combo. Ja. 1-2 binde min sko. Jeg er på et halvt hjerte. Okay. Så ind med har du noget shop. Har du noget uld egentlig? Fordi så kunne vi lave en seng. Eller to. Der er lige en gamer uld, jeg lige vil hurtigt finde ud af. Jeg vil sætte på, fordi at der er en, som ja. Jeg tror, det gør, nu hvor jeg har sat det på, behøves kun en af os at sove. Nå, det er sgu fedt. Det er faktisk, det er faktisk lidt gamer. Ja, så det bliver dag nu. Let's go. Oh nej. Hvor jeg tror altid de der jernting, det er et eller andet kød, men det er det ikke. Nå, men jeg laver lige en chest piece til dig. God idé. Og så to gange. Der kommer en creeper ind. Der kommer en creeper ind. Wow, vi har faktisk nok til et fuldt sæt af armor. Ja. Hver. Der er tre creeper efter mig. Ah, du er med skelet. Let's go. Gunpowder. Der er et skelet, der skyder mig fra under jorden. Hvor? Oh, nå, no, for helvede. Oh, nu falder jeg ned til skelettet. Oh shit. Halløj. Er det en chestplate? Det er hele armorsættet. Let's go. Jeg tror, jeg mangler nogle sko. Der er et par boots længere henne. Ja. Halløj, Asger. Oh my god. Asger, er det... Det er en af mine venner. Er det ham der, gymnastiklæreren? Nej, det er ikke ham, Asger. Det er sjovt. Det er en anden Asger, jeg kender fra længe før vi kendte hinanden. Okay, vi skal have noget... Det er en, som bor i samme by som mig. Fedt. Kolding eller hvad, eller? Han skal jo lige XD. Ja. Ah, nej, du er nok ikke doxer, så det er det, jeg kan spørge om.
Han skriver bare løs. Hey! Altså, burde jeg også lige åbne din chat igennem, hvis han skriver løs. Tak holy for followeren, og håber, at du kommer til at nøde at kunne tage med i de næste streams, der kommer. Det skal jeg, det må jeg hellere... Ikke lige nu. Ja, næste streams, der kommer. Er Per gamer? Ej, hedder han også Sebastian, fordi han hedder Sip? Captain Guld Sip hedder han. Ja. Yeah. Det ville være sjovt, hvis begge hedder Sebastian. Det ville være lidt komisk. Hallo. Oh, oh. Der er ikke meningen, du skulle springe, dumme creeper. Endnu en. Hvor mange creeper har der lige været i vores verden? Ja, der er sådan virkelig mange. Det kommer til at ligne fucking København, efter det bliver bumpet. Sådan om noget tid. Hvad er det for en kommentar? Nå, fordi der kommer til at være så mange eksplosioner og så mange kratere. Var det ikke med, eller har jeg forstået det forkert? Fordi at ham, jeg snakker med, har ikke nær så meget adgang derinde lige nu af Asger. Nå. Nå ja, det var det... Okay, det var det, han skrev, okay. Jeg skal finde noget træ. Nej, jeg varmer lige den her kylling først. Au, au. Er mig værre i dumme mobs? Ja. Der er 4 zombier, der chaser mig lige nu. Okay. Det er sgu ærgerligt. Hvor fanden... Hvorfor er der ikke noget træ? Vi har simpelthen minet alle træet, der er simpelthen ikke noget træ. Jeg har en masse træ på mig. Ja, derfor er der ikke noget. Jeg har ikke lagt det i kisten endnu. Bitch. Ja, du må ikke dræbe zombierne, Sebastian. Det er farligt. Jeg har lige dræbt 6 i streg. Så mange har der bare været efter mig. Ja. Der er endda en 7. efter mig også. Det her er en stor iron vein. Zombierne skal have rettigheder. Hvad? Hvad er det? De er udøde, så de har ikke særlig meget at sige længere. Nej. Asger, du vil ikke vide, hvor mange creeper vi allerede har dræbt. Jeg tror, det er godt og vel 10 nu. Okay. Og vi har kun været i gang i godt og vel en halv time. Fedt. Og jeg har 5 viewer på min stream. Holy shit. Tillykke. Det kan godt være, alle går derover på min stream af. Ja, så er det min stream, og så tænker jeg lige... crashed. Kedeligt, mand, ja. Det er irriterende, når sådan noget crasher. Hallo. Bob. Skelet. Nå, jeg sgu. Get over here. Jeg har så streamen op igen, by the way, hvis der er nogen, der var sådan i tvivl. Let's go. Nu har vi noget tag. Fuck, hvor fedt. Skal jeg lave en kælder? Det kan du altid godt lave. Det kan man jo forstørre en del jo. Ja. Jeg hakker lige noget kul, som vi kan bruge til fakler. Vi skal da også have guld. Ja, det skal vi jo også. Ja, der er bare græs som guld. Det skulle være kedeligt, mand. Der kan jeg jo bruge noget stone brick eller sådan noget. Eller hvis jeg kan få fat i noget deep slate. Ja. Deep slate er jo en af de nye ore typer. Eller ikke ore typer. Stone types. Ja. Hvor der også er custom ores. Nå. Jeg tror lige stille, jeg begynder at dække ned til diamant level og prøve at få fat i diamanter. Ja. Fedt. Jeg kan huske første gang, jeg fandt et diamant på min stream, så var sådan helt... Oh my god, det er diamanter! Oh my god! Det er fucking diamanter! Hvad skrev du, Asger? Vormt. Noget siger mig, du kommer til at skrive noget forkert der. Ved du, hvornår P sker? Okay, den prøver at skrive. Du må lige prøve at clarify, hvad du mener, Asger. Ja.
gøre sådan her. Nej, det ved jeg ikke. Det er jo tredje kvartal af 2021, er jeg meget sikker på. Mener jeg, der blev sagt. Jeg har lige fundet en deep slate cavern. Okay. Hvor der er lapis. Meget vigtigt at få fat i. Lapis? Lapis lazuli. Yeah. Eller lapis lazuli. Eller hvad end man vil sige det. Fedt. Så kan man, så, er det ikke noget med, så kan man enchant ting? Jo. Fuck, hvor vild, man. Og jeg skal også have fat i noget redstone, fordi jeg har planer om at lave nogle redstone-projekter. Okay. Jeg plejer at vide rigtig meget om redstone, og det gør jeg bare overhovedet ikke mere. Så er det godt, du har mig. Ja. Yeah. Jeg mente bare lidt ind, og så finder jeg diamant. Det er ikke scriptet det her, men det var bare et komplet uheld. Ja. Ej, vi scripter faktisk vores stream. Alt er planlagt. Nej, det er det ikke. Oh. No. Okay, der var i min hjernhakke. Det jeg skal lige dokumentere stedet for de her diamanter. Ja. Okay. Jeg har ikke x-ray på. Hvis jeg havde, så kunne I se det, fordi at jeg har det herinde. Nå ja, jeg ville prøve at sætte den her på. Er du en hacker? Så jeg prøver lige at loade et texture pack op lige hurtigt. Så håber jeg, at det går godt. Ellers så er jeg lidt lidt på spanden. Nå ja, du står og reloader spillet derovre for at få texture pack på. Ja, selvom texture packet er på nu, men der er ikke sket noget. For hvor sindssygt. Forskel. Så det skal jeg lige op og prøve at kigge op på overfladen. Det er selvfølgelig et beta-texture pack, så det kan være, at det ikke dur. Ja. Nå ja, hvordan søren kommer jeg op hernede fra? Ja, hvordan? Au. Jeg skal derover. There we go. Oh no. Hvad er der sket? Jeg har næsten smadret min jernøkse, så meget har jeg dræbt med den. Ja. Yeah. Nu går jeg lige over og crafter en fucking skål. Åh, oh, det er ved at blive nat igen. Streamer jeg faktisk? Ja, det gør jeg. Okay. Mit webcam er stadig låst. Så er det dag igen. Og der er lige noget mere jern. Og jeg laver lige en diamond pickaxe. Uha. Har du nogensinde spillet på sådan en hvad fanden hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er de der, hvor man får en mega OP pickaxe, og så skal man bare mine uendeligt. Det der jail. Ja. Server, der var før i tiden. Prison. Det var skægt, det spiller jeg rigtig meget. Jeg kommer til at lave en bucket nu her. Okay. Så kan jeg nemlig gøre os klar til at kunne komme til nether. Uha. Har du noget træ? Noget oak? Ja. Fedt. Nå, jeg burde nok lige tage nogle fakler med ned i minen også. Ja. Så det sætter jeg lige i min offhand. Nå, jeg må lige få lidt wood til et shield. Det må du gerne. Jeg skal kun bruge se. Det er Realm serveren, Asker. Men jeg tror lige nu, der er det den her, vi spiller på, det er kun lige mig og ham, der spiller på den. Ja. Yeah. Så please don't join.
Ja, du må ikke, det er ulovligt. Ja, det er. Så bliver vi meget sur på dig. Okay, han kommer nok ind nu og hører rekord lige om lidt. Ja. Fordi at han, jeg ved hvad han kan finde på. Han skal jo også lige XD. Ja. Nå, jeg smelter også lige lidt guld. Let's go. Hvad fanden er det, der brænder herinde? Er det en ovn? Det er, ja, det er nok en ovn. Okay. Hvad skal vi gøre i vores kælder? Vi skal have kister. Åh, vi kan lave sådan nogle, ikke om man kan lave en first sense. Jeg har et halvt hjerte. Jeg har et halvt hjerte. Har du noget iron? Jeg tror, jeg tog det med mig. Ja, jeg har 6 på mig lige nu. Jeg glemte at lave det. Jeg har en bucket lige nu, så jeg skal lige få fat i noget vand, så det. Hvad? Ja. Bare så længe du ikke piller ved verden, Asger. Du må gerne gå i spectator mode, hvis det er. Det er vel fint nok, at han lige hopper ind på i spectator mode. Det kunne han godt. Han har jo adgang til det. Ja. Yeah. Så kan han se på. Spiller du Minecraft tit? Ikke så tit. Au! Jamen da, tak for follow. Håber jeg, at I nyder at tage med. Ja, mange tak. Ej, jeg skal lige have noget vand fra en sø eller sådan noget. Åh, sugarcane! Nom nom nom! Holy shit, det er Asker! Asker the Masker. Du skal bare vide, Asker, at det hele er sikkert lidt delayed. What the f***? Fuck er det for en witch? Hvad er der med witchens øjne? Vil du være glad med Sebastian? Okay, det er creepy det der. Den witches øjne var komplet hvide. Okay. No. Jeg tror det texture pack jeg har sat på, det gør at mobsnes øjne burde virke. Men det duer de bare ikke til, så det ser ud som om at de bare har hvide øjne ligesom Hero O'Brien. Okay. Oh my god, det er en hero hex. Holy shit. Og jeg har et halvt hjerte, så... Jeg kan godt høre den der hex. Et eller andet sted. Den er død. Nå, så er det en anden hex. Oh, jeg tror jeg fandt den. Jo jo, hvis I går ind på twitch.tv, skorstræk Dannymon, så kan I fucking se med på den syge fucking eventyr, jeg er på. Skal du ikke i du skal være i i spectator, ikke kreativ, det er en klovn. Ja. Ja, du skal jo ikke prøve at snyde items inden, jo. Det bliver mærkeligt, hvis han gjorde det. Det bliver lidt sus. Hvordan fuck? Hvordan fandt poison væk? Sebastian! Sebastian! Ved at drikke mælk, men du ryger kun ned på et halvt hjert, så... Nå, det er jo fedt. Du kan ikke dø af det. Det er jo fedt. Salliho! Asger, du behøves ikke at skrive i Twitch-chat. Du kan jo skrive in-game-chat. Nej, det kan man også. Jeg kan ikke skrive det, din klovn. Nej, man må ikke sige, man må ikke sige fuck. Nu bliver vi ked af det. Åh, man, jeg fandt en masse jern, tror jeg. Jeg må heller lige få... Nå, jeg har en ekstra diamant nu. Fedt. Zombie AK, hold op med at chase mig. Nå, det er Asger, hallo Asger. Ja, han er disguised som et bookshelf. Han er en bogrøvler. Åh, det her kommer til at tage tid. Så, men jeg skal have 14 obsidian. Er det ikke en...
Er det ikke sådan en, man gør for at trolle folk, og så klæder man sig ud som en borgerhjul? Jo, så kan man, gennem jeg inviterer lige Asger til opkaldet. Okay. Og det er ham, der hedder Boogie inde på server. Ja. Yeah. Det er ham, der hedder Boogie inde på Discord-serveren. Hallo? Hallo, hallo. Halløj, halløj, Asger. Asger, jeg kan se dig flyve rundt på mit minimap. Ja, jeg går bare rundt. Han går aldrig finde på at flyve. Jeg kan være en flyvende... Bare skrivet i Twitch-chatten. Hvad, mig? Du har bare skrevet halvdelen af hele Twitch-chatten. Ja. Jeg er spukkjælp i Jesus. Yes. Sjov. Ved du hvad, hvis det er, at Asger vil, skal vi ikke så sige, at han godt må survival at være med? Okay. Det er fair nok. Hvem lille hus er det der tæt på spawn? Det er vores, Daniel, tror jeg. Daniel havde arbejdet på, men så rykkede vi lige hurtigt. Nå ja, ja. Der er der bare min dør. Ja. Jeg er ikke særlig god til det spil. Det er helt fair. Ja, så skal du glæde dig til at se, hvor Let Asker bygger et kæmpestort hus. Ja. Han har det med at bygge et stort hus, som bare... som næsten ikke bliver appreciated. Ja. Du kender mig for godt til. Sådan der ikke... Man kan godt kalde der var ikke noget i det. Vores server screen. Næsten. Altså ham, ja. Ham, der laver meget gode huse inde på Hermitcraft. Det er enten mig eller Mikkel. Ja, så selvfølgelig er Mikkel også en del af det. Okay, serveren har lidt lag lige nu. Sådan da. Fedt. Den har lidt connection-problemer for mig, fordi jeg samler næsten ingenting op. Jeg tror også, den har for mig. Ah, der er diamant der. Fandt du lige diamant på i Spectator? Ja, jeg flyver rundt i Spectator. Okay. Skal jeg sige, om det er tættest på? Du må ikke engang hjælpe os, hvor det er henne, jo. That's kind of cheating, my guy. Jamen, jeg går bare... Jamen, det er noget, der er lavet ved det, så... Nå. Vi skal have en diamant, så... jeg troede lige, du faldt i et hul. Ja, det var meget tæt på. Jeg har ikke... har du en iron pickaxe? Fordi jeg har ikke... Du kan lige få mig... få jern. Du giver mig stress. Freeball! Okay, fuck. Det var ikke så fedt. Jeg forsøger det godt ud. Kan du slå den over i ham? Jeg kan. Ja. Tak, Sip. Hvad? Ja. Nå nej. Hvad siger du tak til? Det var det godt. Ja, det der. Ja, hvad? Jamen, det var bare fordi der var lapis der. Vi hører noget sindssygt. Ja. Jeg craftede en spand i stedet for en funnel. En takt. Det er sørgeligt. Jeg tænkte, du skal bruge en kiste jo til det. Ja. Det er jo fedt, nu har jeg brugt... Kan du huske, hvor lang tid jeg har brugt på at bygge den hus derinde? Ja, og så har man ikke været inde på den lige siden. Stort set ikke på noget, vi er et stort problem, når vi fik det siden. Ja. Der er en creeper inde! I jeres hus? Ja, der var en creeper inde i vores hus. Han kommer ud nu. Ah, creeper! No. Tak fordi den revealed noget redstone. Oh man. Jeg tror jeg har fundet mit hus. Det er nat, så nu sover jeg. Jeg fandt en kylling.
Jeg må sige, jeg finder meget redstone lige nu. Fedt. Jo, der. Yes, jeg har fundet, hvor jeg bygger mit hus. Jeg tror, det er sådan, at man bygger en... Hvordan fanden er det nu, man bygger en... En trakt? En kiste og 6 jern. Eller 5 jern er det. Hvor, hvordan skal de placeres? Kisten i midten med en jerninket under og så op som boots op ved siderne. Jeg har en, jeg har en gave til dig. Er det ikke det? Er det Daniel? Ja, det er mig. Ja. Jeg har en gave til dig. Nå, jeg tror snakke til Sebastian. Hvad er det? Mange tak. Det er gode blomster. Det var så lidt. Det er jeg rigtig glad for. Jeg kan godt lide min reaktion. Ja. Velbekomme. Jeg er en dværg, og jeg graver et hul. Efterlignede du lige en af Yorkskasts gamle sange. Ja. Jeg har ikke rigtig noget at sige. Så jeg siger bare en eller anden sang. Oh. Ah, der var min økse. Det er da utroligt så meget, jeg bruger mine til. Kom lige og ring på, Sepp. Nej, bare en, der ringer på. Bare en, der bare ringer på, og så løb igen. Nej. Okay. Ved dit hus, eller hvad er der? Der var nogen, der ringede på ved døren hjemme hos mig. Holy shit. Nå, hvor guld kom hen, så? Det er min hånd. Ah, der. Har I tre stykker sten? Jeg har 52 og en stak. Bare giv mig. Tænk. Jeg har sådan rimelig meget. Thank you. Ja. Læder har vi så... Sepp. Hvad? Jeg kom lige ud af dit hus. Nu mangler vi kun én diamant, så kan vi få craftet... Kan du se mig, Sepp? Ja. Ja, jeg bygger lige herovre. Mm. Just so you know. Fedt! Hvad så? At du bygger. Ja. Det er sgu fedt. Det er svedigt. Hvad var det, jeg hørte lige blive placeret? Det var en hopper. Hvad er det, du har planer om at lave? Og så placerer vi en kiste. Har du planer om at lave en supersmelter? Nej, det er bare sådan, at vi organiserer det eller sådan noget, ikke? Fuck. Prøv at se her. Bum. Så nu har vi en fucking... Du har en fuld inventory, så du kan ikke engang samle mit junk op. Nej, fuck. Bare placerer det alt sammen i kisten. Hallo. Så. Der. Let's go. Nå. Jeg skal lige lave en jernhak mere, så alt jern der hernede nu. Ja. Yeah. Eller ikke jernhak, jeg skal lave en jernøkse. Har du Minecraft på dansk? Nej, men jeg har det med at snakke dansk, jo. Ja, det har jeg også. Det er meget fedt. Jeg synes, det er skide irriterende at få lige snakket engelsk. Selvom... Nej, jeg laver lige en dansk. Ordentlig sugarcane farm nu her. Okay.
Måske skulle jeg lige have lavet en spade. Hmm, hvad har vi? Eller en shovel, som man også kalder den. Eller bare en skål. Sugar plastic. Satans. Ej, man kan jo bare være mega dårlig her. Fordi man mister ikke sit eventyr, så man kan bare sådan hoppe ned til den her ring ind her. Ja, præcis. Sgu da fedt. Game. Oh my god. Ved du hvad, jeg går ind og selvmordsbomber mig selv igen og igen og igen, indtil jeg har dræbt de der skeletter. Det der faldt ned. Hvad så? Der var en USB-stik, der faldt ned hjemme hos mig. Okay. Men nu er der en ordentlig sugarcane farm her. Ja, det er også trist. Ja. Og drenge. Hvad? Candy. Hvad? Der er bare noget slik lidt. Okay. I ansigt, der er bare finde på at lave nogle gange. Jeg føler lige siden, at jeg begynder at grave mig selv ned i dybere og dybere hul. Det siger det jeg siger om mit liv eller sådan noget. Nå, jeg hopper ned til vores diamond level igen og prøver at få fat i noget mere diamant. Fuck! Okay. Jeg har crafting table til salg. Jeg kom til at lave for... Fuck. Det er nok en god idé. Nej, det er det nok ikke. Jeg faldt lige ned og røg på et halvt hjert. Jeg har fanget i et hjørne af to zombier, som ikke gider at lade mig flytte mig. Mm. Jeg kan ikke flytte mig seriøst. Jeg har fanget mig i et hjørne med og damage jer. Nej. Det kan de ikke være bekendt. De skal sige undskyld. Jeg må se, jeg har en blodig økse, når det er, at jeg dræber så mange zombier. Ja. Damn, boy. That axe to be bloody. Jeg er enig. Minecraft, det er fucking grineren, der er det. Så kan alt ske. Oh, nej. Ja, det er eksplosionen, og så den der death message. Men mister jeg min nej, gør jeg. Det er jo for at prøve at lave en voice crack, der er jo lidt mærkeligt. Lige pludselig så prøver der bare et tårn op herovre for den her bjerg, det her bjerg af. Lige pludselig. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har sat netherportalen op endnu. Det er heller ikke. Hey, Sebastian, vil du høre en god måde at sådan holde sådan det der commentary kørende? Well. Man skal lave sådan en sætning, hvor sådan hver person siger sådan et ord. Og så... Sådan skiftes man. Og så kan man... Så laver man sådan en helt tilfældig sætning næsten. Mit...
navn. Ja. Ja. Jakob. Julsted. Olsen. Og jeg elsker. Peder. Nå. Vi tager Asger. Ting. Hvad er det? Det er mig efter Sebastian. Jeg tror det er Sebastian, Asger og mig. Okay. Bare for starten, så... Okay, det kan vi godt. Hvem starter? Det gør du. Jeg fandt lige ud af, at jeg har noget all out cheating med det her journey map her. Ved du I hvorfor? Jeg kan se lava lakes og sådan noget, hvor det er henne. Jeg... Ja. En. Sej. Mand. Som. Har. Nej, fuck. Anton. Åh, oh, forhåbentlig! Nej, der er dukkerne lever, fuck. Hvad sagde I? Jeg sagde Majstrup. Olsen. Banden. Ej, det er det eneste, du kan få som et efternavn til en. Jeg kan da godt lade til Langkær. Don't copy my name. Kan I godt lide fisk? Ja, jeg kan. Fisk, det er fucking fedt. Hvad med fisk i Minecraft? Er det cringe, eller er det... Der er ikke noget, der rimer på cringe. Jeg er ved at kunne sove mad. Vi har pillet jeres besøg, boys. Oh nej! De står og går bare rundt. De går bare rundt. Okay. Jeg står sigt dernede på jer, nede i minen. De står bare, de går og kigger ned i jorden. Det vil vi have at gøre, hva? Jeg er fucking træt. Det ved jeg ikke, om jeg har lagt mærke til. Jeg tror, at vi kan høre på dig. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så træt. Jeg er fuld af energi. Fedt. But I'm also eating candy. Ja, så om 2 minutter, så bliver jeg fucking træt igen. Let's go. Ja, Rudy. Det er det, pakker vi sammen igen, det. Jeg skal finde den sted at bygge et hus med, og der det går ikke. Træt mig selv. Pas på, at der er pillages lige ud for jeres hus. Hvis du går lidt over bjerget. Okay. Nej, den ene bakke top lige til venstre, når du kommer derom. Hvor fanden er der en pille? Jeg kan stadig ikke se nogen pillager hos vores hus. Hvad er nu en pillager? Det er en villager, men det er en DP. Ja. Det er i går villager. Over den der bakke der også lidt til. Ja, den der var der. Det var lige derovre, jeg så dem. Okay. Er de ikke gået ned i minen, er de? Eller hvad? Det kan godt være. Eller så er de despawned. Åh, oh, der er en der! Der er de. Wow, siger han. Er der andre ord, der rimer på villager end pillager? Det ved jeg ikke. Skeletter. Altså, du siger bare til, hvis du skal bruge noget deep slate. Kunne jeg faktisk godt være med at bygge mit hus af, men jeg ikke så. Vi har et kæmpe stort for, og omgang er det nede under vores base i minen. Ja. Du skal bare mine det. Ja, jeg gider ikke til at gå ned. Det var nu. Ellers så kan du købe noget for diamanter.
Jeg har ikke noget diamant til, jeg har ingenting. Damn, boy, we got wood over here. In the wood. Jeg har masser af crafting tables. Jeg kommer til at lukke mange. Det er godt, så kan vi så kan vi crafte ting. Ja. Hvad sker der, hvis man smelter en egen ingot? Det kan du ikke. Hvad sker der, hvis man smelter en ovn? Man kan ikke smelte en ovn. Jo, du smelter en hel ovn i en ovn. Det kan du godt, det kan du godt. Godt, man ikke gør det. Er det bare mig? Hvad hvis man... altså... Jeg mister forstanden. Bent, jeg er et extreme hells biome. Okay. Eller mountains biome. Jeg fandt lige smaragd nemlig. Okay. Hvad hvis man smelter en kist? It's emerald time. Okay. Yes, kom. Hvad er det største objekt, man kan finde, der kan være en item i Minecraft? Eller det er der vel ikke, fordi alle blocks fylder det samme, så det kan man ikke. Jeg tænker, hvis man sagde, kan man smelte solen eller noget i en ovn? Så... Der er nogen, der kan indeholde en del ting. Okay. Så som en keys med, der er fuld af shulker boxes. True. Og så smider du en shulkerbox ind i en shulkerbox med noget i. Det kan man ikke. Ja. Man kan ikke lægge shulkerboxes i shulkerboxes. No. Fuck. Hvad hvis man... Nej. Okay. Det ville være lidt broken, hvis man kunne. Hvad hvis man putter? Og så var det bare uendelig storage. Okay. Hvad hvis man smelter en dør? Det gør jeg heller ikke. Okay. Hvad hvis man smelter... en seng? Det kan man heller ikke. Okay. Hvad hvis man smelter græs? Du kan smelte kaktus. Nå. Det er jo fedt. Hvad sker der, hvis man smelter en kaktus? Så får du at finde noget der... Så får man en cactus green dye. Ja, okay. Der var den. Jeg går bare casually. Uden noget med. Har I set den der meme der, hvor der er en mand, der smelter en ovn, og så eksploderer den? Eller en mikroovn? Har jeg ikke set, at man putter mursten ned i en vaskemaskine? Jo. Jo? Ej, det burde de gøre. Det bliver sjovt. Vi køber en vaskemaskine, bare smide mursten i. Far for at gøre det. Køber en til 3.000. Hvad sker der, hvis du smelter en vaskemaskine? Så bliver den ren ind i ovnen. Alle mand, der ikke sidder, jeg vil bygge det om. Hvad sker der, hvis man smelter vaskepulver? En hvad for en fisk? Vaskepulver. Det ved jeg ikke. Hvad sker der, hvis man smelter vaskepulver? Jeg har aldrig prøvet. Du er kraftig, men det er sindssygt. Hvad sker der, hvis man smelter... Vi kan prøve at gøre det i virkeligheden og se, hvad der sker. Ja.
No. Ej, det kunne jeg faktisk godt prøve. Jeg kunne tage sådan en tablet med vaskepulver på den i ovnen. Tror du, det var sådan sidstrøm nok til ovnen eller sådan noget? Det var bare dagen, der startede med bare med alt muligt random. Ja. Oh my god, jeg er så træt lige nu, jeg kan ikke tænke. Ja, det er også træls. Jeg tror, hvis man smeltede en noget vaskepulver, så ville det sådan klistre sig fast i sådan bagpladen. Her kommer et stort spørgsmål. Hvor stort skal jeg bygge mit hus? Stort nok, så det kan passe til en ovn. Så sådan en blok. Okay. Det gør jeg så. Ja. Ej, det burde man lave sådan en mod eller sådan noget, hvor det sådan, det er en kiste, men når du klikker på den, så er det et hus, og så kommer du ind i huset. Der er sikkert en eller anden, der lavede det på et eller andet tidspunkt. Fedt. Jeg leder bare efter diamant, men jeg har ikke fundet særlig meget indtil videre. Hvad sker der, hvis man smelter en diamant? Op i en diamant. Okay. Hvad sker der, hvis man smelter et maleri? Kunne man ikke. Okay. Nej, det kunne man ikke. Åh, der er ikke skridt hernede. Hvad sker der, hvis man smelter en fakkel? Det ved jeg ikke, og jeg har ikke lyst til at vide det. Okay. Jeg vil nok stoppe med at sige det her. Det lyder som om, jeg er lidt irriterende. Jeg er så set lige. Okay. Det siger jeg ikke mig i hvert fald. Jeg tror, det er mest i næste. Okay, sorry. Jeg tænker på noget, der er grønt. Hvad fanden er? Nej. Asger. Ja. Hvad har du lavet i skolen i dag? Ikke en skid. Fedt. Har du lært noget nyt? I dag? I skolen? Okay. Jeg har ikke haft skole i dag. Hvad med i fredags? Der var jeg ikke i skolen. Nå, hvad med i torsdags? Nej, der lavede jeg ikke en skid. Jeg spilte Tetris hele dagen. Let's go. Fik du en høj score? Nej, det er lort. Okay. Kan man ikke. Please, se det en god grøn at bygge i det der. Hvad sker der, hvis man smelter en fisk? Der får du en god fisk. En blød og smagfyldt fisk. Okay. Det ord siger jeg ikke på, når vi sidder og streamer. Men det var en random building structure, som der gav mig en tanke, som jeg ikke har lyst til at sige. Okay. Jeg har ingen idé om, hvad det vil være. Ja. Jeg tager så min inventory, fordi at nu har jeg planer om at tage en tur i Nether. Burde jeg gøre det her? Eller burde jeg... Nej, det... Fuck. Laver lige et par jernhakker.
Jeg tror, jeg fandt en ting. Et landmark. Som man siger. Nope. Hvad slipper der nogen? Er der nogen databags på? Nej, 0 data. Okay, så er det ikke... Jeg har pure vanilla. Okay, så er det ikke en simpel plus table eller noget, eller nummer databags. Hvad sker der, hvis man smelter en gris? Det ved jeg ikke. Altså en hel gris, eller en noget kød fra en gris? Det bestemmer du. Altså du får noget stik gris, hvis du smider den ind. Fedt. Hvad sker der, hvis man smelter en svamp? Det tror jeg ikke, du gør. Det er bare til at prøve. Okay. Hvad sker der, hvis man smelter en drager, ikke? Et drager, ikke? Ja. Der er heller aldrig prøvet. Men det er faktisk så sjovt, du prøver. Jeg kan vide, om man kan spille det. Hvem har drager, ikke, inde på den anden Rimmel server? Det er mig. Okay, skal vi prøve at se, om vi kan smelte den? Nej. Jeg kan aldrig små en ny. Ah, der er en af jer, der har været her og også med noget. Og du har med nogen, der har droppet noget bambus. Ja, det var nok mig. Det er sugarcane, hedder det. Kan man smelte den i sugarcane? Nej. Nå. Der røg mit skjold, det er ikke godt. Kan man smelte sukker? I virkeligheden kan man for at lave karamel, men... Ja, det tænkte jeg også. Altså, man burde vel kunne smelte sukker. Men det kan man nok ikke i Minecraft. De er ikke tilføjet noget, man kan smelte det til. Jeg fandt det. Hvorfor er det, at forret føles blødt, selvom jeg ikke kan bare ved det? Au. Det er godt tip. De slår hårdt, de skider vækker. Så når jeg slår den, så kan jeg kan sådan føle, at den er blød. Den lyder blød. Kræfter mig sindssygt. Ja, har du set på, at du snakker med Simon for nylig? Ja, hvad sker der? Ikke så meget. Men han er stadigvæk død. Han er lige så stille ved at være på piller igen, men man skal ikke lige snakke med ham over nettet. Han er stadig lidt Ja. Han gik ind, og jeg har sådan en autismeserver til folk med autister. Og så gik han ind i voice chatten, imens du spillede Jackbox, og så var han sådan, åh, jeg dræbte mig selv, åh. Ja. Det er jo noget af det, han skriver, siger noget af, at han er af sine piller. Ja. Jeg tror, jeg følger ham lidt, fordi når jeg ikke har taget en pille, så kan jeg godt komme i sådan nogle sindssyge tankespiraler. Hvor jeg bare sådan tænker en masse dumme ting, og så kommer jeg tanke om noget andet irriterende, og så kommer så sådan... Ikke? Og så bliver jeg bare mere og mere negativ. Altså... Jeg skal også tage medicin dagligt. For hvad? For astma. Nå for helvede. For pokker i. Jeg har fanget dig, John, med to Hawklands. Jackpot! Jeg siger dig, når jeg siger jackpot, så er det fandme jackpot. Dit navn rimer med din diagnose. Min? Ja, aske og astma. Ja. Lidt. Søs. Ja. Er der andre navne, man kan gøre det med? Nej. ADHD. I don't know. Tyrette Yvonne. Yvonne. Uh,
der er alle de diagnoser, jeg kommer i tanke om, det er sådan mega mange stavelser. Sådan skizofreni. Hvad fanden rimer på skizofreni? Borderline. ADHD. Ja, hvad fanden rimer på ADHD? Ja, jeg har... Så skal man kombinere et efternavn eller sådan noget, så man kan få alle stavelserne med. Yes, jeg har fået mit armor. Og det lyder. Nice. Jeg fandt en fucking... Oh, come on, dumb piglin. Jeg fandt en village. Det er bare 20 rette øje på den. Jeg ved ikke, hvorfor det var så sjovt. Well, that's unfortunate. Yeah. Fordi jeg kan ikke kaste, jeg tænker på fucking navn, der rimer på ADHD. Der må være et eller andet, der rimer på ADHD. Aldi. Er det et navn? Det kunne det godt være, tror jeg. Ja. Altså, der er et firma, der hedder Aldi. Ja, det tænkte jeg også. Det går, der var, det var opkaldt efter ham, der lavede det, og så havde han Aldi. Der er ikke en skud, der rimer på det hurtigt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg prøver. Hvad med autisme? Det kommer på, hvorfor en der er. Hvad? Det kommer på, hvorfor en slags autisme der er. Der findes jo flere typer. Om der er et navn, der rimer på det, eller? Nej. Nå. No. Og det var det, jeg mener, om der var et navn, der rimer på autisme. Kom ud den seng der, det er min. Har jeg lavet to senge? Nej. Nå. Jeg fandt en village. Jeg fandt en village. Holy shit. Bender, det er en nether fortress, jeg kan se på min map. Inde i nether? Ja. Yeah. Makes sense, I guess. Nej, det er en bastion. Nå. For hold sig ud, den der. Har ikke lavet den der. Hvad er det? Hun er ikke til god diva. Er der sådan en ghast i nether? Ja. Et eller andet sted. Fedt. Those were the days. Ja, jeg skal tilbage her til, når jeg har en guldhjelm. Åh, det er en piglin brute! Er det de der specielle piglins, der er, eller? Det er de der 50 HP piglins, der har en jern eller en guldøkse, som hitter like a fucking truck. Ja, det er ikke engang. De er skadet fucking meget. Der er en mere. Men se, det er en mere dumme bitch. Jeg er mis igen. Hvad fanden er det, du siger sådan? Det er ikke mig i hvert fald. Noget du skal vide, Daniel, hvis du skal overtage en af de der
Ja. Bastian, så skal du lige have en guldting på dig. Så vent med at gå igennem, vent med at gå igennem. Nå, fuck. Tag den guldhjelm. Det gør, at de ikke går efter dig, hvis du har den på. Fokus, man. Ja, men det gør de der Bastian piklet. Brutesne gør ikke. Brutesne går efter en stadig. Okay. Fordi men alle andre piklens, det gør ikke. Så vi så kloge af dine, fuck. Går du hele tiden i lavaen? Ja, ja. Ja, det kommer jeg til. Brusen er været nu der for nogen. Er det dem, der ligner gris? Sådan... Ja. Okay. Det er nogle specielle piklinge. Hvor skal jeg bygge mit hus henne? Vi ved, hvad man burde. Hej. Vi ved, hvad man burde. Jeg ved. Nå, ja, det... Ja, det skal. Ja. Det gør vi. Hvis man lavede et spil med dyr, hvor man skulle få dem til at brøle eller sådan noget, så burde man spørge en furry, om man kan lægge stemme til det. Men du lige dræbte af en hoglin. Ja. Jeg kunne legit ikke... Det er meget hårdt at være imod. Jeg kunne høre ham, men jeg kunne ikke finde ham. Jeg ved, om han var usynlig. Wow, jeg har været... Man har været en klon. Ved I hvorfor? Der hvor jeg har minet en tunnel hen til. Hæ? Ved du hvad jeg lige gjorde nu? Hvad gjorde du? Kigget op over, der er et direkte hul opad, så han kan se, hvad der foregår over. Så er mine to blokke, som ikke engang var brug for. Der er tre brutes. Au! Jeg skal virkelig... Er det en Hvad laver en pillager her? Er der en pillager? Er det en hel pillager-gruppe? Hvad fanden laver den pillager der, mand? Var det dem jeg så ved sikkert, fordi at den ene døde på et slag. Ja. Og nu skal jeg dræbe mig selv, før jeg kommer i nærheden af en village. Ja, du kommer ikke over til mig, det kan jeg godt sige dig. Jeg skal bygge hus med en village, ja. Jeg sparer lige ved noget, hvor jeg bygger den. Hjælp! Hvad sker der? Jeg har fanget et hul med fire pickling brutes lige foran mig. Og de alle sammen er ude efter mig. Okay. Er det okay, jeg siger tak for i dag? Jeg tror også, jeg stopper streamen nu her. Jeg er også sådan virkelig træt. Så... Men det var, det var hyggeligt. Ja. Nå, håber jeg har nyttet at se med chat, og håber I kommer med i den næste. Same. Men indtil da, se jer i den næste. Simpelthen. Jeg siger også farvel. Til jer. Yes. Full.